Den her bil er den nye Range Rover Velar. Velar-begrebet eller navnet, det kan føres tilbage til 1969. Dengang havde Land Rover besluttet sig for, at de ville lave en luksuriøs udgave af deres Land Rover, og så kørte de med nogle prototyper tilbage i 69, som simpelthen havde navnet Velar. I 1970 der kom den første Range Rover i serieproduktion, og det er så den, der har skabt grundlaget for de biler, som vi i dag kender. Range Rover Velar ligger sådan et eller andet sted mellem en Evoque og en Range Rover Sport, og det betyder, at det er sådan en mellemstor SUV. Den måler 4 meter og 80 cm i længden, så det er altså faktisk en temmelig lang SUV. Og samtidig har den ligger altså også på grebet. Den er en offroader, den her. Den er ikke nogen SUV, fordi den har altså en frihøjde på ikke mindre end 25 cm. Og så har den luftaffjedring i øvrigt, fordi det er topudgaven. Og så har den Land Rovers avancerede terrænresponssystem, den allerseneste udgave, som betyder, at jeg sådan kan vælge forskellige former for køreunderlag, afhængig af, hvad jeg vil. Jeg kan hæve bilen op og ned, men jeg vil nu altså vælge at køre i auto, fordi det er stort set det, som man har brug for her i Danmark i hvert fald, med de kørselsforhold, som jeg har mulighed for at vise jer bilen under. Men det er en meget elegant bil. Det er luksus, der er kodeordet, når vi taler Range Rover, og det kan I også se på hele designet. Den har i øvrigt nogle materialer her, som egentlig er ret bløde, men alligevel har en så fast overflade, så jeg tror, de er ret nemme at gøre rene, når man skal ud og køre i gruset, og så bliver bilen snavset indeni. Så er det altså rart at få den til at se ordentligt ud igen bagefter. Den her skærm, den kan vippes frem og tilbage. Vi siger lige lej til det der i mellemtiden. Den kan vippes frem og tilbage, sådan, så der ikke kommer snavs ned bag i, og sådan, så man kan få den fuldstændig rigtige vinkel. Et sjovt system, synes jeg, det her med, at man sådan kan swipe frem og tilbage. Men lad os komme ud og køre. Ude i motorrummet på den her udgave, det her, det er top drivlinen. Der ligger der en 380 hestes benzinmotor. Og jeg har en 8-trins automatgear. Et 8-trins automatgear, benzinmotoren er øvrigt en 6-cylindret motor. Alle de 6-cylindrede udgaver har som standard luftaffjedring, og det kommer vi til at opleve er en stor fordel, når vi skal ud og køre i den. Fordi den er så alsidig. Nu sætter jeg den bare i drive, det vil sige, at den finder altså selv ud af, hvordan at den skal overføre kræfterne til de 4 hjul, og den står i automatisk indstilling her også, så jeg blander mig slet ikke i det der, fordi det klarer den egentlig for mig. Så det første, vi lige skal, det er, at vi skal køre nogle få 100 meter på en almindelig landevej. Og jeg kan da godt lige illustrere accelerationen. 0-100 km i timen på 5,7 sekunder. Men så hurtigt må vi slet ikke køre her. Så vi stopper lige omkring de der 80 km i timen. Man tager det stille og roligt. Et eller andet sted er det jo ikke nogen racerbil, selvom den faktisk også har en dynamic indstilling, som jeg kan bruge, når jeg kører ud på en racerbane, som så sætter bilen anderledes op. Det er jo noget af det, man kan med en luftaffjedring. Nu kører vi ind på noget, der hedder et skicenter oven i købet. Og det er simpelthen ikke, fordi vi skal ud og køre der, hvor de står på ski, når de gør det. Der er heller ikke noget sne til det. Til gengæld er der ekstremt tåget, eller diset i hvert fald. Men hvorfor køre på vejen? Den kan jo køre derude, hvor sporet vel et eller andet sted er beregnet til heste, tror jeg. Det er jo også sådan en slags offroad-ting. Bare lidt mere levende end den her. Ja? Den her, den er fin. Den er faktisk også ret levende. Men her kan I fornemme affjedringen. Vi kører altså i automatindstillingen, det vil sige, at den finder selv ud af, hvordan den skal køre her. Den er temmelig komfortabel. Det kan godt være, at kameraet hopper noget. Det gætter jeg på, det gør, men det hænger nok mere sammen med monteringen. Jeg føler i hvert fald meget, meget en meget høj grad af kørselskomfort. Her skal jeg lige passe lidt på, fordi der ligger nogle sten. Så selvom jeg har de der 25 cm frihøjde, så vil jeg altså gerne lige sikre, at jeg ikke skraber bunden på bilen. Det er så grimt. Og næ, vi skal ikke op på parkeringspladsen. Vi skal derud og fortsætte i det her. Her er der ovenikøbet noget vand. Og husk, at jeg har den normale indstilling. Jeg har intet som helst gjort. Jeg overlader det hele til bilen. Jeg ville kunne skifte gear ved hjælp af de paler, der er på bagsiden af rettet her. Men hvorfor? Den kan jo det hele selv. Det er noget af det, der er så unikt, og som giver en meget lækker følelse i denne bil. Jeg bliver komfortabelt transporteret, samtidig med, at jeg behøver egentlig ikke bekymre mig så meget om det. At det ikke også luksus? At jeg kan koncentrere mig om måske det der møde, jeg måske skal deltage i lidt senere, eller sådan noget lignende. Nå, nu behøver vi altså ikke køre herude, hvor hesten rider. Der er så heller ikke nogen lige i øjeblikket. Lad os komme ud på en almindelig grusvej. Og firehjulstræk er jo herligt. Den har suverænt gode køreegenskaber. Et fantastisk vejgreb. Og her er der nogle huller lige om lidt.
synes jeg at kunne huske, egentlig bare for lige at illustrere over for jer, hvordan den håndterer nogle ganske store huller, der er i den her grusvej. Her er der nogen. Kunne I fornemme det, de er ret dybe, de er faktisk omkring så dybe her. Der er lige et par stykker til. Jeg tror, I fik en meget god fornemmelse af den alsidighed og også den luksusfølelse, man har, når man kører i en Range Rover Velar. Jeg tror, at Range Rover får meget stor succes med den her, selvom den selvfølgelig ikke er prissat blandt de allerbilligste af slagsen på markedet.